Vi har om emnet vand i geografi. Vi vil fortælle noget om vandets kredsløb og vand som energi. Dette emne er så væsentligt, fordi at 70% af jorden er dækket af vand. Jeg vil fortælle, hvad et kredsløb er. Et kredsløb er en række punkter, som gentager sig i en forskellig rækkefølge. For eksempel i fotosyntesen, hvor at mennesker udånder CO2, hvor planter så indånder det, og så udånder de som O2. Og det sker så igen og igen og igen, og det er et kredsløb. Vand har altså også et kredsløb. Det hele startede for mange millioner år siden, da meteorer ramte jorden og kom ned med noget vand. Solen sørger for der igennem rigtig mange år efterhånden, at det her vand det fordamper, det transpirerer. Det er vand, der ligger i have, altså i Østersøen, i floder, men også grundvandet, hvor det bliver suget op af træer. Og så kan det også fordampe for de her træer. Så vandet fordamper og kommer op i himlen. Oppe i himlen, der sker fortætningsfasen, som er den anden fase i vandets kredsløb. Det sker fordi, at vandet det køler ned, og det bliver til is, og derfor er det større, og der kommer rigtig meget vand, så det bliver tungt, og derfor falder det så ned, og det enten regner eller sner ned på jorden. Det tredje punkt i vandets kredsløb, det var altså nedbøren. Det fjerde og sidste punkt, det er nedsivningen, hvor nedbøren enten løber ud i have, søer eller floder, eller også siver det ned i jorden. Og så på den her måde kører vandets kredsløb igen og igen. De tre faser bliver sprunget over, fordi at mennesker, vi henter vandet, og så bruger vi det, og så løber det bare igennem kloakker og andre ting, bare ud i havet, ud i floder, og noget finder vej til grundvandet. Så de her tre faser bliver sprunget over. Der er faktisk ikke noget kredsløb længere. Mennesker har en stor påvirkning på vandets kredsløb. Det har de fordi, at når mennesker henter vand op fra grundvandet og bruger det, så bliver hele tre punkter for vandets kredsløb sprunget over. Det er fordampningsfasen, altså transpirationen, så er det fortætningsfasen oppe i skyerne, oppe i himlen, og så er det nedbørsfasen. Der er mange mængder energi lagret i vores hav og ferskvand. Den energi, der rammer vores kyster via bølger, svarer til 3-5 gange vores samlede elektricitetsforbrug. 80% af den energi, vi bruger, stammer fra fossile brændstoffer. Du kan også omdanne vandenergi til elektricitet via nogle forskellige maskiner. For eksempel vandmøller, bølgeenergi og vandkraftværker. Vandkraft er en af de ting, mennesket har udnyttet i længst tid. Endda helt tilbage til de gamle grækere før Kristi fødsel. Dengang brugte de vandkraften til vandmøller, som malede korn til mel og senere vanddrevne maskiner. Vægten af strømmende vand i f.eks. floder får et vandhjul til at dreje rundt, og herved bliver der brugt bevægelsesenergi. Bevægende vand kan anvendes til at fremstille energi. Det er kaldt vandkraft. Bevægende vand er også kaldt kinetisk energi. Fordele og ulemper ved vandkraft. Fordelen ved vandkraft er, at du kan producere en meget stor mængde energi ud af en meget simpel teknik. Noget andet er også, at det er meget miljøvenligt i forhold til andre metoder, du kan bruge for at skabe energi. En ulempe er dog, at helt miljøvenligt er det ikke. Det går lidt an på, hvad for et vandværk du har med at gøre. Så det kan også påvirke meget let levevilkårene og miljøet rundt om de her vandværker. Ifølge det internationale energiagentur udgjorde vandkraft ca. 11% af EU's el og 53% af hele elproduktionen i hele verden i 2010. Mange er bange for, at jordens vand vil slæbe op, men det kan jeg garantere, at det vil det aldrig gøre. Fordi at når vi bruger noget af vandet, så er det kun til låns. Det vil altid ende ude i det store hav igen. Også når vi drikker et glas vand og pisser det ud, så ender det i kloakken, og så ryger det ud i havet eller grundvandet. Så når I tager en tur i Østersøen næste gang, så pas på med at svømme åben mund, fordi så drikker I faktisk jeres eget pis. Mennesker har en stor plot. Det kan vi altså ikke bruge. Tak fordi I så med. Sofie er ikke længere. Ja, det er godt. Vi smed hende i vandet.